goddag. I Danmark er vi vant til at stole på politiet. Det er faktisk en af de ting, der adskiller os fra mange af de lande, vi normalt sammenligner os med. Det er, at der er meget stor opbakning og en høj grad af tillid til politiet. Sådan har det været historisk set. Det er den bløde danske approach, hvor politiet snakker det meste til ro, og det skal nok gå, og så en gang imellem, så er man lige nødt til at slå hårdt ned. Men det har været under pres i, skal vi sige, et stykke tid efterhånden. Ikke? Og en ting er ligesom politiledelsens svigt i forbindelse med telelogging, der har været ulovlig og generelt korrupt adfærd i forbindelse med Tibetkommissionen. Men det er jo trods alt ikke noget, der påvirker sådan direkte forholdet mellem den enkelte betjent og borgeren. Det gør til gengæld historie om, at politiet ikke kommer og hjælper folk, når de ringer efter dem, og de ikke har tid til at opklare kriminalitet, fordi de har gang i andre ting. Og der bliver man sådan lidt, okay, hvad er det politiet de laver, så ikke de har tid til at prioritere det eneste, de er ansat til at lave? Og svaret er selvfølgelig alt muligt random ass lort, som politikerne har fundet på, uden at sende pengene med. Fordi sagen er den, at politiet har oparbejdet det, de selv kalder en overarbejdspukkel på 805.395 overarbejdstimer. 800.000 overarbejdstimer. Det er 5.000 måneders overarbejde. Det er jo ikke en pukkel. Hvad det er for en retorik? Det er jo bjerg jo. Det er jo, det er 416 års overarbejde. Det er jo en galakse af overarbejde. Det er jo fem menneskers fulde levetid, de er bagud i overarbejde, mand. Det vil jo kræve, at vi tog fem af de ansvarlige politikers børn og satte dem til at arbejde, for de blev født og hele deres liv, før vi havde indhentet det igen. Og det vil nok også have en præventiv effekt i øvrigt. Alene i år 2019 er politiets overarbejde steget med 220.000 timers overarbejde. Tak for lort, Rasmus Paludan. Og nu vurderer Justitsministeriet, at den eneste gangbare vej for at løse problemet, det er at begynde at udbetale overarbejdstimerne til betjentene. Nick Hækkerup, vores nye justitsminister, har afsat 130 millioner kroner på finansloven til at udbetale 540.000 timers overarbejde til betjentene. Kan motherfucking ting, mand! Så er der altså bare nogle betjente, der skal ned og købe nogle fleecetrøjer, nogle fucking cargo shorts. Hvis du er smart nu, så går du ned og køber aktier i Spartasport lige med det samme. Jeg ved ikke, om den fordom den holder. Det var det eneste, jeg lige kunne komme på. Nick Hækkerup er citeret i Jyllandsposten for at sige, hvis en halv million arbejdstimer skal afspaceres, så svarer det i runde tal til, at alle betjente på Fyn skal have fri i et halvt år. Det er ikke gangbart. Er det ikke det, Nick? Vi lige tænker os om to skulder. Er det ikke det? Altså, et lovløst Fyn i et halvt år. Hvad er det værste, der kunne ske? Altså, Boogies holder lidt længe åbent eller hvad? Fyn ville da være et glimrende sted at gøre lovløst. Der er du til at starte med, ikke noget, folk gider stjæle. En løsning er selvfølgelig også at give alle betjente i hele landet fri i 14 dage. Det kunne man da godt. Altså, og så kunne man til at starte med jo lade være med at kommunikere ud, hvornår det var, man gjorde det. Så ville der lige gå 2-3 dage, før vi ligesom opdagede, hvornår det var, betjenten ikke var der. Så er det jo i praksis kun 9 dages lovløst land, vi ligesom har arbejdet med. Og hvis vi skal være helt realistiske, vil de første 2-3 dage ikke primært gå ud over folk, der har fortjent det, altså sådan noget Danske Bank og Q8 og Jytte Abildstrøm, alle psykopaterne, ikke? Så er vi nede på hvad? 6-7 dage sådan rigtig lovløst samfund. Kan vi godt tolerere det? Er det egentlig ikke at foretrække, at der ligesom er en uge, hvor politiet ikke kommer, når du ringer, fordi vi ved, at de alle sammen er på badeferie, end nu, hvor der er fucking vold og kriminalitet, og politiet ikke kommer, men stadigvæk er på arbejde? Og så elsker jeg bare at se folk i Dansk Folkeparti være forarvet over tilstanden i politiet. Ej, men det er for dårligt, at politiet ikke kommer, når folk de ringer. Hvad ministeren tænkt sig at gøre ved det? Ja da, måske ministeren har tænkt sig at proppe sin arm direkte op i din røv, nu hvor det er dig, der har lavet de her problemer de sidste 15 år, din fucking idiot, mand. Det er det vildeste selvbillede, de der mennesker har. Folk, der bare har brugt hver eneste vågne time i døgnet på at finde på nye bullshit ting, politiet de skulle lave. Nå, men så synes jeg, politiet skal have folk i burka. Så skal politiet ned og stå nede ved grænsen. Så skal politiet smadre Christiania hver 14. dag, selvom det er 100% ligegyldigt. Så skal de hente mig en is. Så skal politiet være racistisk over for hjemløse, der ikke er hvide, fordi det kunne jeg godt selv tænke mig at være, som om det var deres egen fucking hær eller et eller andet. Og så i det sekund, du ved, hvad er det 20 minutter siden, der er nogen, der har fået nøglerne til Justitsministeriet, så er de sådan lidt, hvad har I tænkt jer at gøre med at løse det problem, vi har lavet? Ej, men de mennesker der, de
er så vilde. Nu har de bare brugt 20 år på at rende rundt. Panik! Muslimerne dræber os alle sammen. Gå i panik! Ah, brune mennesker er dødsensfarlige. Der er kriminalitet overalt. Der er kriminalitet der og der. Og nede i min kaffekop over det hele. Der er kriminalitet oppe på loftet. Jeg mener, både på undersiden af loftet, nede her og oppe i loftsrummet, oven på loftet. Der er kriminalitet på begge sider af loftet. Panik! Og så er der nogen, der siger, hey, skulle vi ikke også kigge lidt på det klima der? Det er bare fordi, det kunne godt være, at jorden blev ubeboelig om 200 år, hvis ikke vi gjorde noget ved det. Og så er de sådan lidt, nu synes jeg ikke, at man skal sprede skræk og rædsel. Kan vi ikke tage det lidt roligt? I ugen, der kommer, der synes jeg i hvert fald, at du skal tænke over det her. Altså, hvis ikke staten kan finde ud af at lede og fordele arbejdet i en af de vigtigste søjler i vores samfund, hvordan i al helvede kan vi så forvente, at nogen andre mennesker kan finde ud af det samme? Altså, grunden til, at politiet har oparbejdet så stor en overarbejdsbyrde, er jo fordi betjente i gennemsnit er deres ansvar bevidst jo. Det er jo folk, der er meget bevidst om, hvilken funktion de har. Du ved, når Rasmus Paludan tager rundt og skaber had og rædsel over det hele og render rundt af en kæmpe spade, så forstår man i politiet, at i den her situation, der er politiet på en eller anden måde manifestationen af ytringsfrihed og forsamlingsfrihed, og derfor bruger man en masse kræfter på at beskytte ham. Det gør man, fordi man forstår sammenhængen, både på et filosofisk plan og et praktisk plan. Du ved, når der er terror eller internationale begivenheder, så er politiet sindssygt bevidste omkring deres funktion, og derfor så møder de fucking op på arbejde, selvom kassen den er tom, og vagtplanen ikke går op, fordi de er deres ansvar bevidst. Men når dem, der bestemmer sig, politiets ledelse og politiet, til sydlandet overhovedet ikke er deres ansvar bevidst jo, så er det jo fucking lige meget jo. Altså, det er jo lige meget, hvor meget du går op i at gøre dit job ordentligt, hvis din chef bare er en kæmpe fucking mongoloid, der har hovedet så langt op i sin egen røv, at han kigger ud af fucking næsbordene. Så det er jo underordnet. Så kommer du selv til at ligne en idiot. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Nej, prøv lige at se, det er Zetlands logo, der kommer hoppende der. Det fungerer faktisk sådan, at hvis du har lyst til at oprette et prøveabonnement, så kan du få et i 2 måneder for 50 kroner. Det er faktisk billigt. Og hver gang en af jer gør det, så donerer Zetland til Skytteministeriet. Du kan gøre det inde på zetland.dk/ministeriet. Skytteministeriet lever af dine donationer. På tia.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en big and shows.